Hej og velkommen til. Den her video den er lavet i samarbejde med Bogblog. Det er, at jeg skal hoste deres Bogblogathon her i marts omkring krimier og spændingsbøger. Det bliver vildt spændende. Jeg glæder mig så meget. Også selvom krimibøger egentlig ikke er sådan min favoritgenre, så har jeg så valgt at give det en chance. Det bliver super ærgerligt at misse en hel genre, bare fordi jeg har haft et par dårlige oplevelser med den. Så jeg prøver igen. Jeg prøver at holde det sådan lidt barnligt og med ungdomsbøger i det, jeg synes, det er vildt spændende at se, hvad der er i den aldersgruppe frem på voksenbøgerne. Som Sara Blædel og så videre. I kender navnene. De er der over det hele. Så det bliver lidt det. Jeg er blevet udfordret til at finde nogle bøger til min TBR-list, som lever op til 5 forskellige krav. Den første bog, det skal være en bog, der er blevet filmatiseret, og der har jeg så valgt de 5, som er lidt mere børnet end en ungdomsbog. Nummer 2, det er noget med noget rødt på forsiden. Og der har jeg faktisk mere end en bog. Der har jeg både Salve Simugas, Rød som blod, og så har jeg også De 5 plus Barry Ligas bog, som er tredje krav, at man skal læse den. Og den har jeg ikke fysisk udgave endnu. Jeg venter spændt på at få den. Den kommer her. Så kan jeg lige få et lille billede af den. Så alle mine bøger indtil videre, de lever i hvert fald op til det. Så det egentlig kun behøver være en. Tredje, det var Barry Ligas. Fjerde udfordring, det er en klassiker. Så det kan være sådan noget Agatha Christie eller Sherlock Holmes, hvilket jeg overvejer. Jeg har den her lækre, lækre sag, som jeg er ekstremt glad for. Som jeg overvejer at læse, og ellers så bliver det De 5. Den er simpelthen, altså, det er en klassiker, og det kommer lige an på, hvor meget tid jeg har den her måned. Jeg er rimelig travlt med arbejde og K2-skrivning, men det fortæller jeg lige mere om i slutningen. Der er også en lille spændende overraskelse der, så hæng ved. Femte udfordring, det er en bog, du har fået anbefalet af en eller anden. Jeg har Salve Simugas, Rød som blod. I det, at da jeg var i Stavanger her sidste år og fortælle om det her bogblog til deres børnebogskonference, så var Salve Simuga på omkring lige inde på samme scene og fortalte om sin serie her. Og en af dem, jeg var med deroppe med at fortælle mig, at det var en helt god serie, og hun helt sikkert syntes, jeg skulle læse den. Så det bliver nu. Det var det. Det var alle de bøger, som jeg har tænkt mig at læse til Bogblogathon. Nu er det op til jer, om I vil være med. Jeg kunne vildt godt tænke mig at se, hvad I har planer om at læse. Når I har set videoen færdig, må I vildt gerne uploade på enten Instagram eller Twitter eller hvad endnu. En video vil også være mega sejt. Og så enten send et link til mig, eller også brug det her hashtag, så vi kan se, hvad vi skal læse i den her måned. Det kunne være så cool. Jeg kommer til at opdatere min Instagram rigtig meget, med hvor langt jeg er og forskellige ting. For jeg har simpelthen ikke tid til at lave en milliard videoer den her måned. I det, at, som jeg også nævnte tidligere, jeg er i gang med at skrive K2-ansøgning, så jeg kan komme på uni her til sommer. Eller efteråret, altså man regner september for. Og så er jeg også begyndt at arbejde nu, så de to ting clasher lidt, så jeg vil opdatere på Instagram. Så følg mig der. Der er et link i bunden, som I kan følge, så kommer I derovre. Derudover så kommer der en udfordring op her senere på min kanal til jer. Det kommer til at køre over Instagram, men jeg kommer med udfordringen her. I kommer til at kunne vinde en mystisk bog, så hæng ved og prøv at se, hvad det bliver. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt meget. Vi ses. Bye.